Hej og velkommen til. Mit navn er Danish Gamer 605, og vi spiller her med Arne AFC. Vi skal til at spille noget Black Ops, og vi skal til at spille noget Team Deathmatch. Og vi skal se, om Arne endnu en gang kan hacke sig til sejret. Jeg ved det ikke. Vi får se. Vi ses i en game. Hej hej. Arne, har du aktiveret dine hacks? Det er jo top priority. Ja. Godt. Nej. jeg døde sgu. Fordi jeg er så ringe. Det er godt, du selv indrømmer det, Anders. Bumba! Jeg fik ham. Jeg er bare rolig team. Han er min, Kom så, Anders. Go. Okay. Nej! Hej, har I hørt det, folk? Hvis Anders, han er solgt. Hvad fanden har han nu solgt? Stadionpølser til John Faxe Jensen, ham der sidder på hovedspiller der. Nej, ikke pølser, jeg har lavet mad der til. Jeg har lavet til Brøndby IF. Det er lang tid siden, det var dengang de var gode. Altså. Dengang du er interesseret, okay. Nej, det var det så ikke. Nej, det er interesseret mig overhovedet ikke for fodbold. Det var bare fordi, jeg skulle have et job. Var det god løn? Det var du også selv mad for. Ah, okay, det ved jeg ikke. Ikke for en løn. Har du set deres fans, de syge ud? Nej. De smadrer alle mulige ting, hvis de taber. Tror jeg, at fodboldfans gør generelt. I hvert fald, sydpå. Og Rang, du er nok Randers FC's værste fan. Jeg er deres bedste. Du har smadret adskillige stadionsæder. Selvom der ikke har været kamp, så har du bare stået smadret sæder. Fordi det havde du lyst til. Det kunne du. Fucking lort! Ej, så okay. Kræftet min der. Sådan er nok ikke. Jeg sidder stille og roligt. Altså, hvad sker der for dem, der hedder guard på deres hold, mand? Vi får fucking høvl. Ja, de sidder og camper helt vildt. Det er lidt noget lort, Arne. Altså, de må sådan have en hack. Prøv at se der. Jeg havde sådan set forestillet mig, at det var dig, der ligesom skulle carry the game, men nej. Jeg spiller for meget lort, Anders. Carry the game. Vi skal have en AD carry on AP. Så skal vi have en tank, og så muligvis en support. Pis. Og så går jeg top lane. Og så den, der går midt, han skal helst Han skal helst carry holdet, fordi hvis vi taber midt lane, så går det helt galt for holdet. Det er godt, du. Hej. Nej, det er jo ikke LOL, vi spiller. Hvor er jeg dårlig, mand. Fuck, du går dårlig. Ej, hvad sker der, mand? Ja, der camper all over. Jeg har 42% ram. Du er sgu næsten ikke lukket nogle ting. Så dø da. For helvede. Ej, så er vi tilbage igen. Jeg skulle lige lukke for nogle ting. De der pornosider, Arne. Det er så godt, du sidder og kigger på det her, mens du sidder og spiller. Altså. Computer. Altså, computer. Computer, ikke også? Altså, I hører vel ikke det her? helvede er det. Det er ikke sådan, jeg spiller Call of Duty. Ja. Jeg er helt ude af træning. Det er de der hacks der, de ikke har været aktiveret længe, Arne. Ups. Fuck. Damage. Jeg kan ikke finde ud af det her spil, Arne. Det har jeg fundet ud af.
Åh, hvad sker der? One shot, one kill, motherfucker. Du. Ah. Okay, rykker vi tak. Du. Rykker vi taktisk frem, drenge. Øs. Okay. Sidedrift, fuck, for win. Jeg er lige bag dig, Arne. Oh nej. Don't feed them. Taber. Report, Anders, for feeding. I'm right behind you, bro. Godt, Arne. Ej, måske skulle jeg bruge den her. Ah. Men tak fordi I sad og så med på videoen her. Tak til Arne, tak til mig, tak til Arnes Hacks.